I dag er Mikkel med mig. Vis dig, Mikkel. Du bare gå over til kameraet. Hovedet skal over. Nu kan du se hende. Og sige hej, Mikkel. Hej. I dag skal vi spille... hvad skal jeg spille, Mikkel? Så vi skal spille Roblox. Lille Brainrot. Lille Brainrot. Den der vi. Så har 2 gange til mig. Undskyld. En gang. Jeg fører lige lidt væk. Jeg fører så herover. Men når vi stiller den på midten, nu den her, så kan man se os 2. Nej, man kan ikke se nogen af os. Mega stadig. Okay, men jeg flyver lidt af det her til vi har her. Så. Okay. I dag skal vi spille Stille Brainrot. Ikke gå ind! Mikkel, bare gå derover. Okay. Mikkel har gået over, fordi der er nogen af Mikkel. Ja, Mikkel han skal ud. Nella er gået ind, kan I se. Ikke? Okay, nu skal vi spille Stille Brainrot. Okay. Jeg lige kan se om 41 minutter er det der. Hvad til? Nella går ud herfra, vi spiller. Nej, lige Montana. Nu siger det Nella. Ja, åbenbart. Ja, åbenbart. Hun kan ikke fange. Ja, det kan hun ikke. Nella, gå ud! Okay. Undskyld, men det var Emma. Det var meget, meget irriterende. Det er umuligt, der er 5 der på. Ah, ja. Hvor koster den? 2 millioner og et halvt. Alt er der. Vi har en midthø. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men der om 7 eller 6 år, et minut, kommer der en legendal skib. Men jeg spiser det. Mikkel, du kan godt lige sige noget til den. Må jeg lige sige noget? Jamen, jeg ved ikke, hvordan man spiller. Så kan du prøve det nu. Så venter lige på Alex. Hvem har gjort sådan? Hun skal sidde med nogen, for i så fald er hun ned. Emma ude. Men nogen skal sidde med hende. Sagde jeg. Nogen skal sidde med hende. Hun er ude alligevel. Men du kan godt sætte dig på den her. Hvor er chipsene henne? Chipsene har jeg så ude. Men der var ikke mere popcorn i. Jeg stiller lige din her, jeg stiller min herover. Men når jeg falder ud, så smadrer vi computeren, så vandet må ikke falde ud. Okay. Mikkel, i dag skal vi øve i Stille Brainrot. Mikkel. Mig. Ja. Ej, det kommer jeg sikkert ikke til. Så hvad skal vi lave? Spille. Vi skal åbenbart over 41 minutter. Over 30 minutter skal vi være over 38. For vi skal have over i dag skal det være over 1 time, skal vi lave det her, Mikkel. Ja. Der er nu godt lave. Fordi vi har masser af tid, nemlig. Ja. Hvad tænker mor? Du må godt selv. Du må godt selv bestemme. Jeg må være her i aften. Okay.
Så det bliver ikke en solo-aftale. Hvad? Så det bliver ikke en solo-aftale. Nej. Okay. Men alligevel er det tæt på. Ja. Okay. Nu kan vi... Okay. I dag skal vi bare spille. Okay. I 40 minutter eller noget. I over 40. Jeg vil ind på en private. Så luk basen. Den er lukket. Hvad for en base bil? Det er den der foran. Hvis der bliver... Det var så. Det har min base. Okay. Hvorfor har du sådan en dårlig brainwatch? Det ved jeg ikke med. Okay. I dag skal vi prøve at få... Og stjæle fra folk. Ja, og vi skal prøve at få... Og jeg kan se en space over. Ja, og vi skal få... Hvad skal du bruge til rebet med? Ja, vi skal også rebet og... Hvad for en symbol? Vi skal bruge tæt hunde. Du har lige haft den. Ja, men nu fik jeg den ikke mere. Okay. Nu skal I bare vente på den. Lidt chill. Ja. Det er hvor jeg har. Ja, vi ser så, når det hun går ud. Ja. Vi kommer tilbage, og der kom ikke for mange. Undskyld, jeg laver lidt større. Ja. Okay. At der kommer nogle gode. Shit. Du stjæler ikke noget fra mig, men det er jo det. Ja, det sker nogle gange. Men nu var han ikke inde på en private server. Ja. Men nu er vi nødt til at 33 minutter. Vi kigger også lige, om der kommer noget. Og vi snakker også lidt, og vi kan godt snakke, starte snart og snakke. For det kan her nu død. Hvor kan nogen er dumme? Kan jo bare stjæle fra ham. Ja, tak. Det er en god idé. Det er min bro, det der. Skynd dig. Der kommer noget på Malgini Gusini. Den på... Hvad skal du på? Men ikke nogen gange skal man bruge den. Men nogle gange skal man bruge den. Hvad skal du bruge den til? Det ved jeg ikke. Bare for at få penge fra den. Det er det, der du bare sige dig. Jeg ved lige, min bedste, det er den der. Man gør den, du har lige har stjælet. 16.000 igen. Hvad for en af den anden bedste? Det tror jeg, at er... Malgini Gusini er den bedste. Okay, vent lige om igen. Okay. Nå. Nej. Jeg kig lige på den der diamond del, den er det bedre. Ja, men den giver ikke så meget cash. Det er nummer 3 bedste. Ja, det er nummer 3 bedste. Hvad der, har du noget ovenpå? Ovenpå? Nej, den har ikke noget. De bedste, jeg siger de bedste. Ja, de bedste skal nemlig op. Men jeg gør sådan her, prøv at se. Jeg tager den og giver på anden plads. Ikke? Op. Se den der creepy en der. Se hvis han slår dig. Ham der. Ham som var her. Ja. Som der stadig er der. Han er ikke creepy. No. Der er en der tager for dig. Der er en der. Ja, det er min bedste, Mikkel. Ja. Så slår ham der. Jeg skal ud. Bro, hvorfor gør han sådan noget? Nej, stjæl det! Jeg hader den. Så stjæl den her. Få den. Stjæl den så. Hey, det må man ikke gøre ved noob. Jeg er en lille noob. Nej. Hvad? Fuck! Jeg hader ham. Ja, han sælger den. Ja! Det er jo fuck dumt. Det er derfor, jeg... Nu den er den bedste. Det er derfor, jeg kun er inde på private server. Jeg kan ikke komme ind. Jeg får lov til at komme ind på en af mine venners private server. Nå.
Så spiller jeg kun derinde. Okay. Shit, hvorfor skulle han gå over? Hvad, Nelle? Vil du ned? Ja. Jeg viser lige Nelle. Min Nelle. Jeg spørger, guys. Det her er Nelle! Subscribe, når I gider at se hende ægte. Og sig, fuck, min base er åbnet. Så. Overbrænden flæder færden. Ja, tak, mand. Den der det der. Min base. Der er kommet sådan Det er en. min base. Der er kommet en mere af dem der. Ja, men den er ikke god. Den er ikke diamond. Tænk, hvis den var rainbow. Så var meget bedre end diamond. Men Rainbow, den kommer bagefter diamond. ja. Jamen, den bedste. Det er den der fra, hvad hedder det? Ham der stjælede den der. Nej, det er fra ham, den der. Derfor. Jeg håber, at den har flere Mikkel, jeg håber, at Mikkel, Jeg har 60 station. jeg håber, at den bedste. Nej, der er ikke flere. Hvorfor skubber nogen mig? På grund af, at de har sådan en usynlig kappe. Nå, Bubbe! Så slår du godt. Og så slår basen! Jeg prøver! Prøver du mig så? Ja. Prøver du virkelig? Men jeg har mange penge. Mange penge. Ja. Åbenbart, jeg har mange flere. 193. Wow. Jeg har 100 billioner. Jeg Jeg har 100 billioner. Prøv at se Nelle. Jeg har 100 billioner. Jeg har 100. Nej, Nelle, hun falder ned. Ja. Au. Ah! Hvorfor var han oppe i den anden etage? Det er fordi... Jeg slår ham ud. Nej, for det kan man ikke. Han er jo syg. Men hvordan er den der base guld? Den der, det er ikke guld. Jo, den der. Den der havlin. Ja. Se. Det er jo ikke guld. Og jeg har kun, der er 33 år, jeg har kun... Den der har jeg går lige lidt op igen. Den der har jeg givet til min ven. Den der græskræn, på grund af lige meget. Den kom ikke ned. på grund af, hvis jeg ikke givet ham den, så blev jeg bandet for hans private server. Nå, det er godt, at du har givet ham den. Fordi så kan jeg aldrig Så kan du aldrig spille på hans. Ja, og så blev alt bare stjælet for mig. Shit, nej, hvad sagde du? Så skal jeg lige tømme ud herfra, Ja, så hun ikke lige larmer. fuck it. Okay. Hvornår kommer den der? Mikkel, vi er nødt til at gå ind på en anden server. Hvorfor? Fordi her kommer der ikke en pind. Jeg er nødt til at gå ud og gå ind. Der kommer en ny server vist. Så. Nu ser du. Nej, du må ikke komme ind, for du er sur. Du er sur, at du må ikke komme ned. Okay. Ja, så er det fedt. Og hun larmer også for meget. Ja. Hun råber. Min lille pige. Emma. Hun råber som Emma. Help me more. De well. Shit, det er god. Ja. Prøv at kigge ovenpå. Der har han. Nej. Kig nu ovenpå. Der er en stair. Du kan jo bare gå om på stairen. Ja, men Mikkel, prøv at se. Her er førsteplads. Og det her kun så lidt. Og jeg har... Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er ikke her på. Eller måske er jeg. Nej, det er ved 1000 år. Hvem har 1000? Alle dem har 1000. Ikke så alle har 1000. Alle har 1000, og det er dig. Jeg har også 1000. Jeg har over 1000. Jeg har million. Jeg sagde lige, du havde 1000. Jeg så har over 1000.
Jeg sagde 1000. Har 1000. Okay. Her er dem, som har trillion. Jeg har haft trillion før. Nej, nogen stjæler min brainword. Du glemmer hele tiden at lukke min base. Ja. Det var... Hjælp mig! Fordi på grund af de havde en bombini Gustini, så troede de, det var Darces. Ja, måske. Men måske gad de have den. Men det er det der... Kunne du huske ham, der stjæle din toilet? Er det der nye? Ham der har jeg. Jeg har også haft ham. Er han ikke mega god? Jo. Ja, den der kan du godt have. Den der faktisk. Den er faktisk den der. Jamen Mikkel, har du set... Hvor meget giver den? Det ved jeg, det er nummer 1000. Hvad kan du så være? Men Mikkel, prøv at se. Har du set den helt nye Bayward? Som er før Storebæver Elephant. Den er bedre. Den har jeg haft. Jamen, den er bedre end Storebæver Elephant, kan du se det? Hvorfor står Strawberry Elephant så der? Fordi den der er bare bedre. Fordi ikke så den der, der er meget lidt, men der er noget med 40 mennesker, som har den, og der er noget med 1000 mennesker har den. Den der er bedre. Hvor jeg kan ikke se en pen. Okay, I skal subscribe for det der. Og husk at subscribe. Ja. Ellers så må jeg ikke se mine videoer. Alex, nu skal du gøre, så jeg ikke må se en video. Ja, I må godt se mine videoer, men så skal I bare subscribe. Alex, der er nogen, der ikke ved, hvordan man subscriber. Det er dernede, hvor der står S-O-U S og K, tror jeg. Ja. Alex, jeg ved heller ikke, hvordan man subscriber. Okay, men så siger jeg bare til dem. I kan godt, når I ved ikke, hvad jeg siger, så kan I bare spørge jeres morfar. Ikke bagefter vise jer, hvordan man gør. Men min morfar ved heller ikke, hvordan man gør. Så ved jeg ikke. Så jeg er nødt til at finde ud af det selv, men jeg siger bare til mig selv, så subscriber jeg bare aldrig til nogen. Men ikke subscribe til mig. Men jeg har ikke set dine videoer endnu. Jeg ved ikke, hvordan man ser dem. Og Max, vi gider have en helt... Har I fået lavet det der Roblox-video? Det der, hvor I lavede noget ny Roblox? Ja, men den virkede ikke helt. Skulle vi ikke gøre noget, så skulle vi skifte over til rigtig Roblox. Men vi kan godt prøve det, Mikkel. Det er også Roblox. Har du en tegning? Nej, men jeg har ikke en tegning, men skal vi prøve? Okay, vi prøver bare lige hurtigt et nyt spil. Den er åbnet. Nå, Alex, nu finder vi bare lige den her video, så kan jeg godt lige gøre det, jeg skal gøre. Ja, når vi bliver færdige med det. Ja. Jeg skal jo være i masser af tid. Der går stadig lang tid fra der aften. Ja, og vi ser den allerede. 18 minutter laver vi den kun. Så vi har meget tid. Så det er ikke en time laver vi nu. Okay. Ja, først Mikkel. Her har han den. Han har åbenbart noget mere ovenpå. Og han har ikke så en noob. Han er en noob, Mikkel. Han har kun 4 brainwords. Det er fordi han kun vil have gode brainwords. Ja, men alligevel. Han er ikke en noob, han har flere citationer end dig. Ja, men alligevel er han noob, for han har meget... Nogle af jeres... Prøv at se den der! Ja, den er selvsøg. Ja, men det var hende. Prøv lige at gå over til den der trappe. Nej, til trappen. Ja. Nej, nede. Og så, der var seriøst en lille fugl der. Den der fugl. Ja, men det er ikke den nye, Mikkel.
Men er ikke det så... Men har du set den der navnkat? Har du set den? kat. Ja, den der navnkat, som kommer nogle gange. Og den har en regnbue over sig. Lev, jeg køber den lige. Den giver 8 millioner, 8.000 på et sekund. Hvad for en? Det er den der lave. Den giver 8.000. Prøv at se. Kan du se? Og den er bedre end den der. Prøv at se. Kan du ikke se? Det var den anden Der også. er 8.000. Det var den anden også. Jamen, den har en bedste. At den er bedre end den, så den skal lige herover. Og den der, den har... Er det den bedste, du har? Ja, Den der lave? ja. Shit, du er noob. Den skal herover. Alex, for nu er det altså der lige fra en noob. Okay. Men du skal bare ikke sige det sådan der i. Okay, når det der er nogen af jer, så lav Hvor er toilettet henne? det derovre. Eller derovre. Hvor du kom. Der er det der. Der er ikke nogen penge. Der er mit. Det er det helt nye. Men har han noget? Kom så nu. Nej, shit. Okay. Nu tager 5. Okay. Subscribe og like, ikke? Men han kommer snart. Nu kan jeg godt sammen. Det der så, som er kommet, det har Emma gjort. Det var meget... Er det den? Ja, det er den. Shit. Det er min. Det er min skrigepige. Bra, det er min. What, yo? Nej! Jeg kan være lige hurtigt. Patient. Så alle penge. Og køber den for 1 million. Jeg hader ham bare så meget. No! Fuck! Alle som er mine venner, når I ser ham, så skal I bare ikke spille med ham og gå over på en anden server. Jeg går over på den anden server for nu. Ja, jeg hader ham. Bare så meget, jeg kan ikke spille med ham. Undskyld venner. Undskyld, at jeg siger sådan grimme ord. Men han er så irriterende. Det er dumt. Er det Nella? Lige meget. Så irriterende. Det er bare så irriterende. Kan jeg nu herfra? Lave. Jeg har ham. Aha. Så er jeg tættere på. Jeg venter på den der. Jeg venter lige på. Mikkel han er kommet. Og Mikkel, fordi den der tæt så hun kom. Og den der tog den. Ja, og så kom den tilbage, og jeg hader ham, derfor jeg gik over på den her server. Og derfor er det sygt irriterende. Det var så irriterende, at jeg var lige ved at smadre hele min computer. Derfor har jeg skiftet server. Alex. Ja. Hvis du skulle smadre en computer,
Tæt på. Nej, Der skal ikke. hvis jeg gjorde det så hårdt, jeg kunne, så havde den smadret. Ja. Med en vægt. Hvor kilo? Var det ikke 1 kilo? Det er der 1 kilo. Det er det der, jeg hader med folk. Jeg hader bare, når de gør sådan noget, og du gider at købe en bælrod. Jamen, det er derfor, jeg kun er inde på private server. Det Det er fordi, der ikke er nogen mennesker derinde. Det er fordi, der kun er mine venner, der får lov til det, som der ikke stjæler. Okay, det der. Mikkel, der kommer nogen. Der kommer nogen ind. Som der så er dumme. Okay. Og Sami, han rekord i at en ny like, og der kommer, ja, men han rekord, Så lige at gå ud derfra. Hvad for en hånd kan du bedst købe? Hvad for en hånd er din bedste hånd, du kan købe? ikke ved jeg ikke. Kan godt lide. Det er den her. Det er også min bedste hånd. Er det også? Ja. Okay. Jeg køber den lige. Og snødre nu. Okay, nu får... jeg hader ham. Det var ham, der også gjorde det sidste gang. Okay, nu da han slipper den, så gør du det bare igen. Så smadrer du bare ham. Nu får du. Det smadrer du bare. Får du. For Han har en bedre. Din hånd er bedre end helvede. hendes. Du får også lige... Du er ikke. Nu for helvede, jeg hader ham. Jeg hader dig. Det er derfor, jeg kun er inde på private server, hvor mine venner kun er. Ikke sige, at det er hans base. Godt, at det ikke er hans. Nu får din lille skrigepige. Du kan også gå ind i din base. Ja. Hvis du er inde i Og din der. Hvis du er inde i din base, Hvis du har lukket den inde i din, hvis du er inde i din base, og den er lukket, så er du safe derinde. Alle tror, at så bliver... Så bliver den der har, det er den han har. Okay, så skal jeg bare gøre helt det samme med ham. Nu får du også, jeg har ikke gjort en pind ved dig. Okay, nu gør du det der bare det der med ham. Bra. Hader. Fuck. Jeg købte det på en anden en, som jeg gad. Gør det nu. Nej, shit. Jeg Du kan bare sige skrid i det og serverne. Nu gør jeg. Jamen, jeg kan jo bare skrive det. Skriv bare serveren. Skriv serveren. Du skal lige få ham først. Hvorfor? Nej, shit, jeg er nødt til at gå. Men må ikke gå, når man skriver. Shit. Derfor er det så irriterende at skrive. Jeg skriver bare jeg skriver til folk, hvis de er fucking dumme. Skriv. Skriv ud af serveren. Skriv Ud af serveren. ud Af serveren. Af serveren. Skal finde hvor Shit, nu har han sig i computer. ikke gør det der, fordi når man tager det her af, så kan der gå alle mulige andre ting ind. Så skal alle mulige ting gå ind, og så kan det smadre. Skriv ud af Det kan godt være, at han taler engelsk. Ja.
Hvor... Skriv ud af serveren. Så. Hvor er han? Han lige ud. Der er han. Der er han. Skriv ud af serveren, din kubbe. Skriv ud af serveren. Lille skrivepige. Okay, jeg får ham ud af den her lorteserver. Nu skal jeg prøve, alle sammen, nu skal jeg prøve at lave ham så sur, at han går ud af serveren. Ja, tak. Han var irriterende til mig, så er jeg irriteret til ham, og jeg går ikke ud af den her server, den er for god. Og for kedelig. Alex, der kommer så en rigtig gode ting fra Den der. private server. Ja, Der alligevel. kan det faktisk godt komme en strawberry elefant. Men alligevel gider jeg blive på den her. Jeg kan heller ikke vente. Jeg kan godt gider du have en 6-7. Det er meget. Jeg var fucking tæt på at stjæle en 6-7. Stille. Jeg så en, der kun havde én citage. Jamen, hvor Og han havde kun én ting. Og det var en 6-7. Det var den eneste brainer, han havde. Nu har han fanget. Nej, nu. Han er irriteret til andre. Som ingen har lavet noget ved ham. Og så... Okay, jeg dræber dig. Hvis du i nat dræber jeg dig. Det er min, okay. Du ved ikke, hvor han bor. Hvor er min bæs? Der er en kaktus. Skal der? Ja, det der. Der var lige en kaktus, men den tog du dumme en. Ham der er dum, ham der. Ja, han tog lige den der kaktus. Jeg hader ham bare så meget. Han tog kaktus. Du får... Hvordan kunne jeg overleve det? Jamen, det er fordi du lægger. Jeg lægger ikke, jeg skubber. Ja, herinde kan man næsten ikke lægge. Min computer kan man næsten ikke lægge. Jeg prøvede at lægge. Bra. Okay, jeg har prøvet at lægge med min iPad. Jeg hader ham, jeg dræber ham i nat. Ja. Alligevel dræber ham her i. Okay, jeg går ud. Farvel venner. Subscribe og like. Ellers må I ikke se min film, men det må I godt alligevel.